Dag. Første dag. Hvad skal vi? Vi skal have råstof. Det er en ting, der er sikkert. Det er en ting, der er sikkert. Og vi skal til Ærø. Bum bum. Sættet klar. Men hvem skænker? Jamen, det skal jeg montere sådan 3 der. Ja, må ikke. Ja. Er det sådan noget der, vi siger? Skal vi lige smage det? Det bliver også næsten lidt flasken. Det synes jeg bare. Skal vi ikke bare få den knækket af engang? Det er smukt, det der. Ja, det er jo faktisk... Det knækker ikke noget her. Ja, tak. God idé. Kun knæk og bræk. Knæk og bræk for en kongetur til Ærø. Nak og æd en ørt. Nak og æd en ørt på Ærø. Skål, boys. Skål, gutter. Øj, der var lige ved at montere den her. Smager godt, hva'? Ja, fandme godt, hva'? Nej, det er skønt. Så er vi faktisk officielt i gang med vores Ærø-tur. Det er vi. Det er jo. Med forhåbentlig noget kongefiskeri. Her om slut november. Jeg tror på det. Jeg tror stærkt på det. Så er vi kommet til Ærø. Det er vi. Samme. For jeg mener hvert ord. Ja, det er et ord. Ja, det er sket. Vi er ankommet. Til pladsen. Ja tak. Vi har trykket på knappen, og de er lige på trappen. Det er helt ser genialt. stærkt Du se en hyggelounge derovre. Skal vi lige se, om vi kan se nogle hytter her omkring? Jeg tror, de ligger herovre til højre. Ja. Ja, bagved. Jeg kan ikke se noget her. Det kan godt være, det ligger der. Ja, nej, jeg tror, det ligger der. Golfen. Det er fedt. Det er helt i flere farver, det her. Det er her, vi skal bo. Ej, hvor er det perfekt. Fuldstændig hyggeligt. Det må vi bare sige. Og vi har kyststrækningen lige dernede. Nej. Så der er rigtig nogle gennemløbere til. Ja, lige præcis. Nej, det er godt. Det er super fedt, det her. Helt perfekt. Skal vi få kigget lidt på sagerne i bilen? Og så Ja, skal vi gøre det? Få læse ind og komme ind og grej. Lad os gøre det. Yes. Nu kører vi sgu. Skal vi? Going to Ibiza! Læsø! Hold op. En setting. Det er for fedt. Jeg starter ud med sådan en køho her. Sort-rød. Christian starter med sådan en fræk søm her. Hvilket op, ja. Hvad er det fræk? Og Aske. Står stadig bikse med lort med en lortekniv. Og fejlig knude 1. Ja. Det er dernede, vi skal ned og tæske det af. God gang vip. Det er rigtig godt. Og der er bare dybt helt ind under land. Jeg tror bare, de står tæt på, hvis det er her.
kraftedeme hele lortet på video, mand. Sådan. Ja, den er blank. Det er en lille fin grønlander på omkring mål. Sådan. Jeg har fisk i nettet. Og der er fisk, På krogen. Ja da. Let's go, baby. Kæft, det er en start, mand. 5 minutter, 2 fisk. Ikke være med. Er den fin? Det er indbro her. Første fisk. Omkring målet. Skal ud igen. Så er vi altså i gang. Skal vi lige se? Ja, der er ikke noget her. Ja. Du har den. Jeppa. Ja, 45 cm. Meget blank. Prøv lige at komme her, mand. Ja, 2 fisk på 2 minutter. Det er med effektivt, ja. En kongestart for det her havørret-eventyr. Det er sådan. Spejlblank. Sådan. Hold den. Øj! Ej, den er fin. Christian, har du nettet, Aske? Den sidder lige som den skal. Flex på klingen. Den er fin, den her. Ja. Ja, du er så færdig. Det er en fin fisk, mand. Den er helt blank, 50 cm. Fuldstændig. Bare lad... Ej, hvor er den flot. Og så Christian. Er det i orden det her? Ej, den er fin, Christian. Jeg bliver ved. Det kan jeg stykke op. Ej. Kan man ikke under? Kan du? Det er hurtigt op. Ja, så tror jeg, den... Øj, den er fin, Christian. Ja da! Nøj, det er Per, det der. Det er. Den er nøj, den er flot. Er du så færdig en fisk, mand? Ja, det har jeg lov til at fiske. Hvad så? Christian, den er bare fin, den der. Det er en 55'er. Måske 60. Nej, den er trumledyk. Den er trumledyk. Det er min lærer, det her, det tror jeg. Nej, hvor er den spejlblank, mand. Hvad så der, mand? Hvad så der? Så er vi altså landet på Ærø. Så er vi bare landet på Ærø. En halv times fiskeri, 2 fine fisk, og så den her. Hvad siger du til det? Jeg synes, det var godt og sejt. Nej, hvor det sidder godt. Du ved godt, vi skal have den med. Det er altså fisk, der kommer på menuen i dag, Aske. Faktisk der. Og så er der en sting. Nej, hvor sidder godt den på. Ja. Så er vi klar. Ja. Godt kæmpet. Ja da. Fuck, det er i orden. Det er totalt i orden, det der.
Jamen det er i orden, Aske. Her. Nej, hvor er den fin. Du skal helt tilbage her. Der. 57. Vi er der 57. Det er en YP'er. Det er her. Yes, man. Hvor er det fedt. 57, du. 57. Hold kæft, den er flot. Øj, en fisk. Prøv at holde den sådan der. Ej, hvor du har et gave, som du kan gøre. Haha, noget sølvtøj, mand. Ja, den er fin. Nøj, en fisk. Tillykke med den. Det er kraftigt i orden, det der. Ja, i orden. Kan det ikke vare længe? Ja! Woohoo! Så har du sgu fisk igen. Det var en lille. Jeppa! Men det er okay. Ja. Ja, en lille sød en. Du har den. Bare ned i vandet med den. Fin. Hvor er du ude? Godt. Der var den. Må jeg tage foran her? Ja, det må du bare gerne. Du kan godt skille mig lige nu og få en lille bunde. Ja, det synes jeg er i orden. Nye briller. Det er seriøst bare det, der har gjort helt Så. Se de to fine fisk der. Når vi holder for i dag. Det er faktisk for i dag, ja. Det sidste lys er ved at forsvinde, og vi har faktisk nogle bajer, der skal pustes ud. Sindssygt tørstig. Sindssygt tørstig. Ja, det griller lidt. Det griller faktisk lidt. Men 4 fisk på en time og kvarter cirka, det er okay. Ja, det er god start. Så skal vi hjem og sunde os lidt på det. Det er godt nok. Hej Christian. Ja, der var igen. Nu står vi i køkkenet. Laver friskfanget ærøsk havørt. Ja, det venter vi spændt på. Jeg fik min uddannelse. Et beans. Skål. Skål. Og så Hvem på ham der? Skal lige ham der med? hvor gammel var det? Skål. Hvad for en uddannelse? Sygehjælper. Userød sygehus. Userød? Ja. Og ved Hørsholm. Det er godt det her. Rigtig fint. Beans, fisk, brød. Har der klar?